Hej Jonas. Hej. Hej, så meget velkommen til den her lille vlog. Det er det badminton vlog som sidste, det er det badminton vlog 2. Og fordi vi er allerede gået udendørs. Vi plejer altså at gå 30, fordi så kan vi lige nå det. Og, Nu er vi 40. Ja, jeg sådan tjekker. 40. På kig. Og vi har flødekarameller. Sidst der havde vi det der. Og jeg havde nogle vingummier i lommen. 42. For jeg skal gennem en film. Og for lidt tid siden. Og så var det, at jeg lige havde smidt den ud for lidt tid siden. Så troede jeg havde kun 2 tilbage. Men så finder jeg, når jeg kigger på den her pose, så ligger der 2 ekstra. Så jeg har lige gået 2 til spillet i morgens skoletid. Så skal man pisse på papir heroppe. Jonas. Okay, hvis I så meget i sidste vlog, så var alt træet der. Alt træet der. Hvad fanden? Jeg ved, at jeg bare lige bygge et stjerne. Nu er der en anden. Bare lige hurtigt. Nu kan godt lige løfte ind. Crime Rider. Det er en Crime Rider. Der kommer en bil. Crime Rider. Total Crime Rider. Kigger jeg så ind i min... Busse, mand. Busse. Go. Busse, mand. Busse, mand. Busse, mand. Kom efter dig, Jonas. Holy crap! Nu kommer jeg efter Jonas. Det kører sgu i fuld fart. Hej bil. Skjulkamera. Jonas. Han har spist de 2 andre, det må han bare smide ud. Vi har noget optage det. Hallo! Busse. Får man politisk for farven af? The fancy farve claw. Fancy claw! Kan du politisk for farven af? Nu skal vi gå i stormen. Ses. Jeg flyv! Prøv at kaste mod mig. Og det skal vi lige have på klip. Der er 2! Nej, det er sgu ikke sådan, at vi lige kaster mod. Jo. Okay, nu prøver Jonas at kaste den. Hvad fanden? Vi får efterladet den flotte fyr. Den flotte fyr! Flotte fyr! Hvor skal jeg gå ind? Her eller damer? Der. Tak. Everyone else can say you're just a biter.